længsel på Life Wars. Bro, han tror han top tier, men han mister alle hjerter, før han når sin første gear. Han joiner i læder mod folk med fuld netherite. Han siger unfair teams, men det er bare fordi han ikke kan fight. På Life Wars er du kendt som ham, der altid dør. Du mister hjerter hurtigere end newbies på deres første tur. Du prøver clutche, men du falder ned i våd. Du er den eneste spiller, der kan dø